Lad os tale om letvægtskæder uden pynt. Den kraftige kæde, som er denne herover, er tungere end en letvægtskæde, fordi materialets tykkelse er større. Så dette er en kæde med tyndere tykkelse i modsætning til den kraftige kæde. Grunden til dette er, at en kraftig kæde drives af en kraftig, tykkere aksel, som er en 10 mm eller 12 mm aksel. Det ville svare til en aksel på 3/8 eller en halv tomme, men letvægtskæderne er mere beregnet til din 6 mm eller 8 mm aksel, hvilket svarer til enten en kvart tomme eller 5/16 tomme. Så disse kæder, letvægtskæderne, er lette og har en glat kæde, så der er ingen skærende wolframkappede spidser smeltet fast på kanten. Og disse bruges hovedsageligt til afkalkning eller rensning af rør, fjernelse af blokeringer inde i PVC-rør, fordi de wolframkarbid spidser er beregnet til at blive brugt inde i metal- eller lerrør. Du kan se her, at den har en enkelt kæde til de mindre diametre, og så øges det selvfølgelig afhængigt af rørets diameter op til 3 kæder, som du kan se her. De får så også med eller uden borehoved, afhængigt af det valg, du træffer. Men igen, disse kæder bruges primært til fjernelse af blokeringer i PVC-rør. Mini-versionen er en slags hybrid mellem den cirkulære kæde og en almindelig kæde. Så jeg håber, det var hjælpsomt. Tak fordi du så med.